er fredag eftermiddag. Jeg har overstået alle mine møder, og det eneste, jeg sådan set på nuværende tidspunkt mangler, det er at lave en helvedes masse videoer, så I alle sammen kan se, hvad der sker hernede på Computex. Men inden vi gør det, og jeg kan lige godt smide mit press badge væk, fordi det skal jeg ikke bruge mere, så vil jeg gerne fortælle jer lidt om, hvad jeg rent faktisk har oplevet på Computex. Fordi en ting er både at se billeder og se videoer om det og høre, men det er næsten ikke til at forstå, hvad pokker det er, der foregår herude, før man selv prøver det. For mit vedkommende så drejer det sig om 5 dages non-stop arbejde, party og 2 til 3 timer søvn om natten. Det er kanon hårdt, og man føler sig om, man kan sove en hel uge, når man kommer hjem. Men det er der jo desværre ikke altid tid til. I løbet af ugen har vi besøgt en hel masse forskellige firmaer. Vi har set en masse forskellige ting. Der har ikke været så mange nye ting på messen, der har været virkelig, virkelig fede. En ting, der er værd at nævne, det er Asus' UX-serie, som er en, ja, det vil være synd at kalde det en MacBook-klon, fordi det ser satan godt ud. Ja, og så kommer vi i stå. Nå, sådan er det nogle gange, når man optager en video, man tager på trådet, og så er man nødt til at starte forfra. Jeg benyttede lige chancen til at hente min bærbare, fordi jeg vil bruge den til at demonstrere med Asus' UX-serie i forhold til, hvor lille den i virkeligheden er. Det her, der er tale om Asus' U36, som er en 13,3 tommer bærbare. Det er en bærbare, der er, eller var en af de tyndeste i verden. Den vejer lige omkring 1,7 kg med det store batteri her på bagsiden, og er lige omkring et par centimeter tyk, dog eksklusivt fødderne hernede, især også eksklusivt det store batteri. Men Asus' UX-serie, den vejer 1,1 kg. Der er ingen mulighed for at skifte batteriet som på den her. Og bagtil, altså det vil sige på det tykkeste sted heroppe, der er den 1,7 cm, og hernede er den faktisk helt nede på en 3 mm. Den ser utrolig flot ud. Den er lavet i børstet aluminium. Den her, den er lækker, men for pokker, jeg vil gerne bytte den til en UX'er. Nå, men udover UX-serien fra Asus, så har der selvfølgelig også været andre ting, jeg har været glad for at se. Jeg var for eksempel glad for at besøge Fractal Designs, som er et svensk firma, der producerer kabinetter og strømforsyninger og lignende. De er faktisk ikke særlig kendte i Danmark. Der bliver solgt få hundrede kabinetter om året, men de sælger ganske godt i vores nabolande, og vi har for nylig modtaget et af deres kabinetter til test, og det er et kabinet, jeg var rigtig glad for at se, fordi der er indbygget støjdæmpning med vibrationsdæmpende materiale i siderne, og dem af jer, der måske kan huske fra mange år siden, så startede jeg for 12-13 år siden med at sælge støjdæmpningskit til netop computer, så det var en rar revisit af det segment af markedet, som ellers næsten var forsvundet igen. Derudover så er det altid rart at få besøgt alle de firmaer, som jeg bare sidder og skriver med i løbet af året. Så det er godt at få sat ansigt på nogle folk, eller få sagt hej til folk igen, som man har besøgt år efter år i mange forskellige firmaer. Det er for eksempel tilfældet med folkene fra Bitphoenix, igen kabinetproducent. Dem har jeg snakket med igennem 10 år for en af personernes vedkommende. Ja, faktisk flere personers vedkommende har jeg kendt gennem 10 år fra mange forskellige firmaer. Så det er altid sjovt, når man får mødt folk, som man har mødt så mange gange før. På den negative side, ja, så er det rimelig oplagt, at der har virkelig ikke været noget stort nyt. Altså, der er jo altid nye ting, der bliver vist. Gigabyte viste for eksempel den kommende generation af bundkort fra både AMD og Intel. Og der er selvfølgelig også mange andre ting, som man kan sige er nye. Mange af de ting, vi så på CeBIT i førproduktionsudgaver, er jo nu blevet klar til at blive lanceret, og man får nu set dem i den endelige udgave. Nogle ting er selvfølgelig også helt forsvundet fra firmaernes line-up i forhold til CeBIT.
Men det er jo blandt andet derfor, der bliver produceret en masse forskellige ting til messerne, så de kan få folks feedback på hvordan det er. Nå, men vi snakkede jo lidt om de negative ting. På den negative side, der har der ikke rigtig været de store nyheder hernede. Der har ikke været nogen store produktlanceringer fra nogle af de store firmaer. Vi kendte jo allerede til nye grafikkort fra Nvidia for eksempel før messen. Så var heller ikke det store at få at vide, da jeg besøgte Nvidia. Det var dog rimelig fedt at få lov til at se og prøve en pre-release version af Duke Nukem 3D. Og jeg vil godt sige, at jeg tror, der er mange af jer, der godt kan se frem til at prøve det spil, fordi det ser altså rigtig godt ud. Så hvis gameplayet er lige så godt, som det skal være efter 11 år, jamen så har vi noget at glæde os til. Men det er sådan set ikke fordi, jeg vil sige så meget mere til jer. Jeg skal selvfølgelig redigere den video, jeg sidder og optager nu, og så skal jeg få den til at uploade til nettet, hvis jeg kan være så heldig, at den vil uploade med 100 KB i sekundet. Cross your fingers. Og det kan I jo nok godt gætte, at det kommer altså til at tage sin tid, når sådan en klip her er flere minutter langt. Men inden jeg går, så vil jeg gerne lige vise jer, hvor jeg bor. I kan jo allerede se bag mig, at jeg bor på et hotel, og der er ræs seng. Det vil sige, at der er selvfølgelig nogen, der har gjort det for mig, fordi ja, det vil jeg jo aldrig få gjort. Men jeg snupper lige kameraet, og værelset i sig selv, det er jo ikke så spændende. Så derfor tager vi ud på min altan, fordi det er noget helt andet. Så vi snupper jeg lige her. Sådan. Og så går vi ud her. Sådan. Så steg støjniveauet ganske betragteligt. Og skal vi se, så befinder vi os ret højt oppe. Vi er på 18. sal, og I ved, i Danmark, der vil det jo være betegnet som en høj bygning. De fleste bygninger her er 10 etager højere. Nabobygningen er noget højere. Den er vel små 30. Men herude, der har vi verdens tidligere højeste bygning. Taipei 101. 500 meter høj. Og vi er små 700-800 meter fra bygningen. Og stadigvæk, der skal kigges godt op, før at man kan se den. Se toppen af den herfra, hvor jeg står. Så når man er oppe i bygningen, helt oppe i toppen, lad os gå indenfor igen. Når man er oppe i 101 og kigger ned, det er næsten uvirkeligt, at man står inde i en bygning, fordi det er så småt, at man slet ikke kan begribe, at det, der farer rundt som myre nede langt under en, det rent faktisk er biler på små 5 meter i længde. Så er det endnu sådan i nærheden, så er det helt klart en oplevelse værd at tage det op. Jeg vil dog sige, som du kunne se på vejret i dag, det er ikke lige den bedste dag. Man skal gøre det en dag med høj solskin. Så det er helt klart mit råd, hvis du kommer forbi Taipei. Så tak for at I kiggede med.